Det var da vildt, vildt, vildt. Godmorgen, solstråler. Jeg er jo pt. I Kolding, og det ved jeg godt, hvis I har set min sidste vlog. Og så ved jeg også godt, at jeg befinder mig hos Tina, fordi at jeg i går var til konfirmation med Signe og Julias nevø, Vilas. Så det vil sige, at vi alle sammen har sovet her, undtagen Signe, hun tog hjem i går. Så nu skal vi alle sammen videre i vores liv. Det er søndag i dag, den 21. april. I dag skal der ske noget meget spændende for mig. Men nu skal vi lige hurtigt drikke en kop kaffe, og så vender jeg lige tilbage. Jeg vil bare lige sige godmorgen og hej og velkommen til. Tina, hun render rundt herude og laver et eller andet. Julia og Calvin, de ligger herinde og sover. Hej, Tinti. Hej. Godmorgen. Godmorgen. Se, jeg har sovet på den her. Jeg har faktisk sovet rigtig skønt. Så har vi simpelthen fået drukket en dejlig kop kaffe, og nu sidder jeg lige her og skal til at skrive det her fine kort, og så har jeg min gave her til Louise. Det har jeg engang sagt i den her blog. Jeg skal i dag til babyshower hos Louise Marlene Hansen. Det, der er lidt sjovt ved det her, det er, at det er mig, der skal være den, der mødes med hende inde i Odense. Og så skal jeg på en eller anden måde have os hjem til hende, og så står folk klar der og siger tillykke. Så jeg skal lige have noget tid til at gå ind i Odense sammen med hende. Det bliver nemt. Jeg tror, vi skal have en kop kaffe og en bolle eller et eller andet. Og så må jeg jo sige, at jeg gerne vil se Alma eller sådan noget. Og at vi bliver nødt til at tage hjem for det. Så nu skal jeg lige have skrevet et kort. Og hvad skriver man på sådan et her? Det er også lidt det. Nu har jeg bare skrevet noget. Og det er ret sødt, der står hello beautiful. Så den her fine gave, som Ralle har pakket ind. Skide godt. Nu er min plan lige, at jeg vil fikse mit fjæs lidt. Og så skal jeg have en halv bolle her. Fordi Tina har lavet nogle rundstykker i hendes airfryer. Hun disker op med både smør og ost og pålægschokolade. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår jeg sidst har fået sådan en her. Lav lige en lille taste test. Mums. Ej, det er altså lækkert. Nu skal man have noget mere, føler jeg. Det er som at spise dessert til morgenmad. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Hej. Har du sovet som en drøm? Nej. Nudi. Jamen, det er vildt. Ja. Er det nødt i? Ja. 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 Nu er jeg simpelthen den der ved at være klar. Og jeg har lige en halv kop kaffe, som Tina lige har lavet til mig, som jeg lige kan bunde. For at blive extra fresh. Men nu er alle i hytten vågen, så nu kan jeg snakke lidt højere igen. Når vi kom ud af døren, det gik lige lidt hurtigt, fordi at toget kører om 10 minutter. Så Tina, hun er så sød at køre mig. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er jo sol i dag. Happy, jeg håber, der også er sol i Odense. Så er vi klar til baby shower. Toget kører om 2 sekunder, og nu skal jeg med det. Så jeg tænker faktisk bare, at vi ses, når jeg lander i Odense. Farvel, Tini. Farvel, det var så hyggeligt, du var her. Farvel, ses i Odense. Så er klokken blevet 10:30, og jeg er netop landet i Odense efter en lidt lang tur. Jeg synes faktisk, det var en lidt lang tur, selvom det tog en times tid kun, men jeg sad bare og blundede, så det var okay. Noget røvhammerne nederen, det er, at jeg har fundet ud af, at jeg både har glemt min ørering og alle mine ringe hjemme ved Tina. Så det er ikke fedt, men det må jeg få på et andet tidspunkt. Men nu står jeg og venter på, at Louise kommer og henter mig. Jeg kan mærke, at jeg begynder at blive ret spændt på det her, fordi at jeg ligesom sådan skal holde masken, har jeg lyst til at sige. Jeg er bange for, at man kan se på mit fjæs, at der er et eller andet. Også fordi hun er ret god til at lure mig. Men jeg håber, det går. Det skal faktisk gå. Jeg gider ikke være den, der ødelægger det hele. Og det skal jeg ikke. Så nu skal jeg bare lade som ingenting i et par timer. Og så har vi aftalt mig og Amanda, hendes veninde, at vi skal dukke op hjemme hos dem klokken cirka 12:30-1-agtigt deromkring. Hej. Hej. Hej og velkommen til Odense. Endnu en gang. Ja, det var dejligt at se dig. Ja, lige måde. Vi er i gang i vlog i vlog. Kan du sætte dig ind eller hvad? Ja. Juhu. Så er vi simpelthen i Odense, venner. Har du også vlogget i går? Ej, vlogger du? Nå, det er min. Ja. Kik. Nej, jeg vloggede ikke i går. Nå, okay. Fuck et vejr. Ej, det er dejligt. Det er jo luksus. Så kom man ligesom til Shiny Town. Jamen, jeg tænkte, det passede jo lige på vej hjem. Det er dejligt. Åh, nu bremser vi. Hold op. Kan du se, det er en bold? Lidt. Jeg ligger også bare ned med sådan, ja, det gør sådan du. En ægte badebold, jeg har. Jeg er spændt på Jasmin Lind. Hun er lige ved at føde, tror jeg. Du lige det? I det her sekund. Tror du? Hun er jo blevet sat i gang i går. Sygt. Hun skulle få angustapiller. Vi tænker på dig, Jasmin. Ej, det gør vi virkelig. Og hun har ikke postet noget, nemlig. Alle holder øje. Alle. Jeg tror, det er et langt forløb for hende. Hello, sidder bare her. Jamen, eller eksperten. Jeg har jo næsten også født, føler jeg. Ja, det har jeg du. Jeg ved, at det kan være et langt forløb. Så har vi simpelthen lige parkeret her i Odense, og nu skal vi snart ud og finde en lille bolle, tror jeg. Ej, jeg er sulten. Nu er det tid til, at jeg skal have formiddagsmad. Jeg har også fået et rundstykke. Har du? Ja. Godt. Yes. Ud med os. Så kommer hun der. Så kommer mom gående her. Så kommer mom. Vi går og har lige været nede på en café, som vi ville spise på, men der var lukket. Så nu skal vi tilbage til noget, der hedder Nelly, eller hvad hedder Nellys. Det? Nellys. Og se, om de har en lille noget, vi kan få. Så det bliver da egentlig daily. Sat os ind på Nelles, og Nat, hun er simpelthen lige rendt ud for at tisse, fordi hun var ved at tisse i bukserne. Nu sidder vi lige og venter på at få en iskaffe og en croissant. Det er simpelthen det, vi kom frem til, at vi godt kunne tænke os. Jeg sidder her gal og ud i hele biksen. Så er sagerne kommet her, og prøv lige at se, hvor guf den her ser ud.
Det er lækkert. Og Nat, hun har fået med vaniljesirup, og jeg har fået med karamel. Det er lige det, man har lyst til, fordi prøv lige at se et vejr herude. Jeg vil lige hurtigt lave en taste test på den her blendede iskaffe. Sådan en har jeg ikke fået i, jeg ved ikke hvor mange år, faktisk. Så det er på tiden nu, og min er med vanilla. Skål fra 1 til 10. Det passer ikke. Den smager af drøm. 10 ud af 10. Kan du godt lide drømmekage, tænkte jeg? Kan du godt huske, at jeg havde sagt, at jeg har bagt en kage til dig? Har du bagt drømmekage? Det må tiden jo vise. Ej, fordi jeg sagde det i min Q&A. Måske. Nej, hvor løg. Nå, det vil jeg da glæde mig til at se. Og nu vil jeg lige smage den her croissant. Stabil 8 ud af 10. Hej. Status er, at Hansen lige er inde på toilet, og imens er jeg lige gået herud for at vente, og så kunne jeg lige give jer en update. Vi har spist, og det kører. Jeg føler ikke, hun har nogen fornemmelse af, hvad der foregår. Vi skal til at køre her om ikke særlig længe. Det, der er mest genialt, det er, at hun åbenbart har bagt drømmekage til mig, fordi at hun selv havde tænkt, at vi skulle hjem til hende, så det kunne jo ikke være bedre. Er I klar? Fordi det er jeg. Så er der blæsevejr. Det irriterer mig lidt. Den ikke siger en biblyd, når jeg starter. Og jeg kan ikke finde ud af, så det til. Det hvad er, lidt er den egentlig? Det er så irriterende. Er du startet? Nu går vi ned til the car. Hvad skal vi så? Så skal vi have mig at drikke chokoladete og spise drømmekage. Lækkert. Det er dejligt, og det er lækkert, og det er mums. Og jeg glæder mig. Du er sådan en, der er god til at lave drømmekage, jeg ved det bare. Jamen, jeg føler også, at den er lækker. Ja. Velkommen til mit house. Skal vi have en house-tour? Vi skal have en house-tour. Surprise! Jeg kunne mærke det på dig. Ja, jeg var stille. Det var mærkeligt. Ja, altså, det var helt ærligt. Wow, et bord. Det er et mumsbord, det her. Helt vildt. Nej, hvor fint. Det er en anden kjole. Så er der bare billeder. Flot ballonbue også. Meget. Tænk, hun bliver storesøster om lidt. Hun bliver nemlig storesøster, ikke også? Du er heldig. Du får gave. Må jeg se? Hej. Har du? Hvor er den henne? Jeg føler, det er din vlog, nu jeg laver. Nej. Oj, hvor skønt. Hvad er det, der er på? Prøv at se, hvad er det, der er på? Mus. Hvad er det, der er på her? Ja. Hvad er det? Hej, mus. Hej, hej. Hvad er det, der er inde i? Wow, kan du tage den ud? Ej, hvad var det? Det er en fisk. Se lige en så lækker tallerken, jeg har mig her. Det var perfekt, at vi bare fik en croissant. Så er der plads til det her. Og se, hvor hyggeligt herovre. Det er jo skønt. Nu er jeg simpelthen lige gået ud i bryggerset for at snakke med jer, fordi at jeg vil lige fortælle, hvad der egentlig skete. Det, der skete, det er, at vores plan gik som smurt i olie. Louises mor, som også er her nu, hun skulle have skrevet til Louises lillebror, er på vej til Louises babyshower, men hun kom til at skrive det til Louise i stedet for, mens jeg var sammen med hende. Og jeg kunne godt mærke, hun blev sådan lidt underlig. Det blev sådan lidt ødelagt, men alligevel gik det jo godt. Men hun blev så ikke så overrasket, fordi hun godt kunne rende ud. Og nu er klokken blevet 2:15. Vi skal til at lege Kahoot, hvilket er vildt hyggeligt. Og vi har lige spist det lækreste mad. Wow, det var lækkert. Mums. Det var en lille status. Nu ved I også, hvordan og hvorledes med det. Nu er det tid til Kahoot. Er du spændt herovre? Jeg er ekstremt spændt på det her. Hvem tror du vinder? Okay, der er faktisk noget i mig, der lidt godt tror, at Karo kunne vinde den. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Det går meget på, hvor langt tilbage vi er. Jeg tror, jeg vinder. En mand tror, jeg pinde. Den var nemt. Det var meget nemt, mor. Jeg tror ikke, det var en guldfisk. Nej. Åh, nej. Sådan er det. Nej. Det kan jeg ikke huske. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvem er det? Hvem er det? Jeg kom på 5. Det var også okay. Det, der sker nu, det er, at folk sidder og gætter på sådan nogle her. De sidder og gætter datoen på fødslen og tiden og vægt og alt det der. Så det er ekstremt spændende. Og en anden ting, der også bliver gættet, det er omkredsen på min badebold her. Det er herovre, folk gætter på det. Jeg er meget spændt, og så skal vi måle den om lidt. Nu er der lige lidt stille her, fordi folk de sidder og grubler over, hvad de skal skrive. Og så er vi ved at koge noget vand, fordi der er nogen, der skal have noget kaffe og te måske. Nat, hun skal nemlig prøve at smage chokoladete for første gang. Så det er jeg meget spændt på. Skal du lige dufte til den? Ja. Det er den her Perks Dark Chocolate Tea. Nå, det er der, Nat. Får du okay, prøv lige dufte til den her. Det dufter. Det er lækkert. 3, 2, 1 chokoladete. Den smager ikke af chokolade. Den smager jo ikke af chokolade, eller hvad? Eller også er den tynd. Men god, altså god nok. Men den er ikke te. Jeg vil ikke drikke den nu, når solen skinner. Jeg vil drikke den om aftenen, når jeg skal hygge. Men altså, jeg kan godt lide den. Må jeg lige se, hvad I har skrevet? Jeg har skrevet 90. Spændende. 100 og
og 8,5. Mille, du er på 110. Du er klar til test. Ja da. Ta-ta! Nej! Nej. Winner! Så er der bare drøb med kage for alle pengene. Nej. Ej. Lavet specielt til dig. Mums. Ja, det er mums. Nu har jeg åbnet et par gaver, og det var dejligt. Hun har ikke åbnet min, fordi Simon kan rundt med min taske. Den ligger inde i bilen. Men han kommer med den. Ja, han kommer lige om lidt med den. Så kan jeg åbne den live på kamera. Præcis. Hvad har du købt? Jeg vil sige, det er svært at købe gave til en, der har alt. Ja, det forstår man. Flot med det her ombagende. Så er der ballonshow. Gavebod. Er der et kort? Ja da. Hello beautiful, that's me. Har du selv skrevet det her? Ja da. Hej lille søster. Jeg glæder mig meget til at møde dig og til at følge med i dit liv. Du er meget heldig med den familie, du kommer ud til. Kæmpe kram og kærlighed, Nat. Det var sødt. Så er der giftings. Er det noget gavepapir, du har liggende derhjemme, vil jeg gerne høre? Det er det nemlig. Ja, det har du simpelthen. Og bånd og tape og det hele. Flot, smiler jeg. Søde strømper. Ikke? Med dutter. Ej, det er jo lige mig. Ja, jeg tænkte sommerbaby. Så flot. Er den ikke så? Meget. Og så er det i størrelse nummer 2 mindst. Ja, fordi 56. Så passer det lige. Nummer 2 mindst, kunne du godt lære. Amanda, hun sidder lige herovre og hygger. Tak, Karin. Det var så let, som vi venner. Ja, det er vi nemlig. Og jeg er meget taknemmelig for den her dag. Ja, det har også været en god dag. Det synes jeg virkelig. Og nu er næsten alle gode, så nu sidder vi her foran ballongerne og hygger. Så er vi på vej til bussen. Prøv lige se, hvor dejligt jeg får et lift, og der er solskin, og vi har haft en dejlig dag, så alt er bare bra, ikke? Det er den skønneste dag, jeg synes, jeg har haft. Ved I, hvad jeg er glad for? Jeg er så glad for, at Nat, hun har vlogget den her dag. Jeg har hele den her dag i jer. Ja. Jeg skør i mit hoved, for jeg mister balancen. Hey! Ud i det her, uden faldskærm. Jeg falder. Oh yeah! Næste gang vi ser hinanden, så har du født. Ej, det er løgn. Det er jo rigtigt. Så er det nu sidste gang. Hej. Ja, det er jo vildest. Nå, men nu tænker jeg, at vi bare ses, når jeg er hjemme i København. For nu har jeg en 2 timers lang bustur. Og jeg er hjemme cirka kl. 19, tror jeg. Sådan noget. Og jeg har besøg af Ralle stadig, så det kan være, der bliver lidt hygge derhjemme. Hvad? Sig det på den måde. Ej, misforstå man det. Nej, det er også bare mig. Ses derhjemme. Hej. Nu vælter I. Hej, tak for i dag og tak for alt. Jeg er kommet hjem, og klokken den er 7:20. Jeg har godt nok kørt meget i offentlig transport i dag, men det har været en virkelig, virkelig hyggelig dag indtil videre. Planen nu er, at mig, Ralle og Barat, vi går ned og spiser pizza og hygger os. Ralle? Det er mig. Hvad så skønne? Hvad du siger, hej? Så er vi kommet hjem, og nu skal vi hen og spise roomie-mad. Roomie-hygge. Det er altså en nyhed. Det er sådan her, at jeg har rigtig meget arbejde i København, og er ved at være træt af at fise frem og tilbage fra Aarhus til København hele tiden. Og så Kellet, han har fundet sin egen lejlighed, og så kom der lige et værelse ledig her på adressen. Med de bedste roomies, man kunne ønske sig. Hvem er det? Det er også bare. Ja, og så valgte jeg så at sige ja tak, og så har jeg både min lejlighed i Aarhus og værelset her i København. Period. Så det vil sige, at roomies har både lejlighed i København og i Aarhus. Ja, altså hvor vi har alle sammen faktisk. Vi kan både bo i København og i Aarhus. Så det er dagens nyhed, så det er simpelthen det, der kommer til at ske. Kellet, han flytter ud, fordi han har fået tilbud om sin egen lejlighed, og det forstår man jo godt, at han gerne vil. Og nu skal vi ned og fejre det med pizza. På Papa Pizza. Vores yndlingspizza her på Vesterbro. Tak. Ej, hvor det dufter. Ja, det gør det godt. Det er din oste. Ej, men det er godt. Må vi se din margarita? Ej, var den kedelig? Nej, ja, det er virkelig sådan. Vi har spist nu, og det var simpelthen lækkert. Nu går vi hjem igen. Der er koldt uden. Der er så koldt i dag, det er sygt. Prøv lige at stå der. Den er varm. Ej, I dør. Nu tager jeg den her kasse med. Nå, vi går hjem. Jeg føler aldrig, man ser køkkenet fra den her side. Så ved I det. Så ved I det. Nu er klokken blevet 21, så jeg tænker faktisk bare at afslutte nu. Vi skal bare sove. Ja, vi skal se, vi er trætte. Jeg vil sige mange gange tak, fordi I har set med i endnu en vlog her på kanalen. Det har været en hygge dag. Altså, det har det bare. Jamen, det har været en af de bedre. Hvis I noget hertil, så gå nedenunder og skriv... Roomie. Ej, skriv baby shower. Ja, skriv baby shower. Og skriv roomie, hvis I vil det. For det bliver hygge. Det bliver vildt. Vi kommer til at savne Kellet. Nej, det gør vi jo. Det gør vi. Han skal sgu da være her også. Kellet må komme alt det, han vil, og vi skal også besøge ham. Så nu siger vi tak for i dag. Så ses vi bare igen i min næste vlog. Kan I sige farvel? Farvel.
Hej, hej. Hej, tak fordi I så med. Jalla, bye.